I du sælger din bolig for bare 12.500. Vi har spurgt boligkongen Thomas Havborg, hvad han måtte synes om det koncept. Det er komplet useriøst. det kan man jo ikke. Hvordan finder du kommet frem til det regnstykke? Det, det er, det er alt, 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 for billigt. det her koncept, det har ingen gang på jorden. Det er bare en lille pismyr. Ja, det kan godt være, at vi er bare en lille pismyr. Men vi sælger din bolig for 12.500. Se mere på estaldo.com.